Jamen, vi er her på Vestervang, og Lena og jeg, vi er ledere i 2 huse. Og i hvert hus, der er der 30 boliger, fordelt på 3 etager. Og husene de er bygget op omkring en kerne med dagligstuer på alle 3 etager, som danner et rigtig hyggeligt midtpunkt for beboernes hverdagsliv. Og der er små køkkener på hver etage, hvor der bliver tilberedt mad til alle måltider hele døgnet. Og der bliver tilberedt alt muligt specialkost og til det behov, som beboerne har. Jamen, lige nu der står vi ude i vores have, og dem har vi jo så også 2 af. 4 altaner? 4 altaner har 4 vi. altaner. Altan på hver etage. Og det er jo også på den her tid af året et sted, hvor beboerne nyder rigtig meget at være. Så snart det er muligt, så drikker vi kaffe eller griller pølser eller et eller andet herude, når det er værd til det. Så vi prøver på at gøre det et levende og varmt og dejligt hverdagsliv. Er du glad for at bo her? Det er i hvert fald, og det har været lige fra start af. Det var dejligt. Hvad er du glad for? Kan du sige, hvad det er, der... Det hele personale og det hele. Og de andre derinde, dem du bor her sammen med, dem taler du også med, ikke? Ja da. Vi har faktisk ansat mange faggrupper, som dækker hele spektret inden for sundhedsfaglige indsatser, både ergoterapi og fysioterapi, sygeplejersker, social sundhedsassistenter og social sundhedshjælpere, sådan at beboerne kan få en tryg og kvalificeret behandling og indsats. Maden, hvad synes du om den? Den er god. Du har garanteret taget på, mens du har boet her, har du ikke det? Det er næsten sikker på. Jeg har ikke hørt noget med det. Jeg er næsten sikker på, at alt det gode mad, jeg har fået. Her på Vestervang, der laver vi vores mad fra bunden, det meste af det, og det er vi 4 personer til at klare. Og derfor gør det, at det dufter tit af friskbagte brød og frisk mad, og de kan dufte, hvad de skal have om aftenen, og ja, i det hele taget er det et rigtig godt sted at være.